I dag vil jeg vise dig, hvordan du nemt kan starte din egen hjemmeside. Vi tager det trin for trin, så du hurtigt kan komme i gang. Lad os dykke ned i det. Trin 1. Vælg et domænenavn. Jeg bruger simply.com til dette, fordi det er både billigt, professionelt og inkluderer gratis SSL-beskyttelse, hvilket gør din hjemmeside mere sikker. Det første du skal gøre er at vælge et domænenavn. Tænk på noget, der er let at huske og passer til dit brand eller dit projekt. Når du har fundet et godt navn, skal du tjekke, om det er ledigt. Her har jeg valgt at prøve med tjenpenge.dk, men som I kan se, er det allerede optaget, så jeg finder et nyt. Husk, et domænenavn skal være kort, simpelt og let at huske. Trin 3. Køb domænet. Hvis domænet er ledigt, er det tid til at købe det. Simply gør processen hurtig og nem. I kan se, det første år koster det kun 60 kroner, men næste år koster det 750 kroner. Så hvis det ikke er noget, I er sikre på, I skal have et fortsat abonnement på, så husk at slå automatisk fornyelse fra. Trin 4. Godkendelse. Efter købet skal du gå igennem godkendelsesarbejdet. Det indebærer at bekræfte via e-mail og gennemføre de nødvendige trin på simply.com. Bare følg deres vejledning. Klik på én klik. Når dit domæne er klar, kan du installere WordPress. Det er den platform, jeg anbefaler til at bygge din hjemmeside. Installation er ret lige til og tager kun et par minutter. Tjek om din hjemmeside URL og e-mail er skrevet korrekt. Derefter lav en adgangskode, du kan huske, og skriv så hjemmesidens navn. Her under kan du vælge sprog til WordPress i forhold til, hvad sprog du helst vil have. Systemet med. Jeg anbefaler dansk. Klik på linket. Det tager dig til din hjemmeside. Sådan her ser jeres hjemmeside så ud nu indtil videre. Oppe i linket skal I skrive Varfra VP Admin. Det er for at komme ind på jeres kontrolcenter. Skriv nu adgangskode og mail, I har oprettet, og jeg anbefaler at tjekke Husk mig til. Klik Afslut lancering, og du der nu inde på kontrolcenteret. Trin 6. Fjern unødvendige plugins. Når du logger ind på WordPress første gang, vil du opdage nogle forudinstallerede plugins. Jeg anbefaler, at du starter med at fjerne 4 af dem, som ikke er nødvendige. Det gør din hjemmeside hurtigere og lettere at arbejde med. Husk altid at aktivere automatiske opdateringer, ellers kan det gå ud over sikkerhed og performance. Der er nu 4 plugins, du skal have installeret. Det første er Two Authenticator, som er utrolig vigtigt, da den hjælper dig med at holde din hjemmeside sikker imod hackere. Der er ikke noget værre end at få alt ens arbejde ødelagt. For at aktivere den klikker I først aktiver. Og så klikker I auto-opdateringer til, og dernæst klikker I på User Settings. Som I kan se, er der nu kommet en stor QR-kode frem. Den skal I scanne med en app fra telefonen, jeg bruger, Google Authenticator, som ser sådan her ud. Nu skal I gå så ind på telefonappen og klikke på scan-kode, scan så QR-koden med jeres telefon. Jeg kan se, min virker, da koden min telefon viser, er den samme som min skærm viser. Til sidst skal I nu klikke Enable og derefter gem ændringer. Her er de 3 andre plugins, I skal downloade. Ha' en god dag, og det var det. Nu har du en grundlæggende hjemmeside klar til at blive bygget videre på. Hvis du har spørgsmål, så skriv dem i kommentarfeltet. Tak fordi du så med, og held og lykke med din hjemmeside.